Hej, jeg hedder Karina Lucea Svendsen. Jeg er logget ind på min Multibuy-World profil. Det er en profil, hvor jeg er inde og tjene penge online hver dag. Multibuy-World det er et online annonceringsplatform. Det udspringer fra et gammelt italiensk firma, der hedder Multibuy. Herinde der ser jeg reklamer hver dag. Jeg skal se 15 reklamer i løbet af dagen. Jeg klikker her for at begynde at se. De 15 reklamer de skal ses af minimum 20 sekunders varighed, og det vil sige, at jeg har 5 minutters arbejde om dagen. Når jeg har set de 15 reklamer, så står jeg aktiv, og så er det, jeg begynder at tjene penge hernede. Hver halve og hver hele time, så stiger min provisionskonto. Hernede fra, der kan jeg så købe nogle PR-pakker. Og de PR-pakker, dem kan man bruge til at lægge sin reklame ind fra sin virksomhed. Det gør man her. Man får 1000 visninger for en PR-pakke, og en PR-pakke koster 50 euro. Jeg har ikke anvendt mine visninger endnu, da jeg ikke har noget firma at reklamere for. Derfor ser jeg bare reklamer herinde. Den 20. februar gik det her i luften, og der startede jeg på 20 pakker. Nu er jeg så nået op på 164 pakker. Da en pakke koster 50 euro, vil jeg kunne købe 2 pakker nu. Det prøver jeg lige at gøre, så man kan se, hvordan det foregår. Jeg klikker her på køb PR. Så skriver jeg 2 pakker. Og så går jeg ned på min provisionskonto og bestiller. Går tilbage til forsiden. Nu kan man så se, at jeg har 166 pakker hernede. Jeg startede den 20. februar i år. Der købte jeg 20 PR-pakker til 50 euro stykket. Hvis jeg ganger det ud på, hvad en eurosats er, det er 7,44 kroner. Så vil det sige, at jeg startede med at købe for 7.440 kroner i februar måned. Og nu her 5,5 måneder senere er jeg oppe på 166 pakker. Det svarer til i danske kroner 61.752. Hvis jeg så trækker de penge fra, som jeg har investeret i det, så har jeg så tjent 54.312 kroner. Det har jeg tjent på 5,5 måneder ved at se 5 minutters reklamer om dagen. Det er ret simpelt og ret nemt koncept. Jeg vil lige vise kort, hvilke muligheder der er herinde på siden. Oppe i toppen her er der et ur, der tæller ned. Det er et ur, jeg bruger til at se, hvor lang tid der er tilbage i løbet af det døgn, jeg har til at se de 15 reklamer. Jeg har nu over 15 timer tilbage til dagens arbejde. Hernede står mit personlige ID-nummer. Her står der, hvor mange reklamer jeg har set i dag. Hernede står der de antal pakker, jeg har nu. Og herover hvilke visninger jeg har tilbage på min reklame. Og hernede er der medlemskab. Det er den første måned, man er med, har man gratis medlemskab. Og ellers så opgraderer man der svarende til antal pakker, man har. De penge, man bruger, når man skal opgradere til et medlemskab, dem har man hernede på et slags budgetkonto. Hernede, der kan man anmode om udbetaling. Og så er der nogle forskellige muligheder heroppe i toppen. Kontrolpanelet, det her jeg er nu. Downline. Der kan man se, hvis man har tegnet nogen op under sig. Man kan vælge at sige det videre til nogen, og herved får man noget provision. Her kan man se mine data, mine reklamer, mine udbetalinger, og her står der om produktet Multibuy-World. Herover der ser man en Eurocredit konto, man kan logge ind på. Det er min egen personlige konto. Og her vil der stå, hvor mange Eurocredit jeg har optjent.
Fordi hver gang jeg køber en PR-pakke til 50 euro, så tjener jeg 25 euro, som kommer ind på den her konto. Det er en slags gavekort shoppingkonto, hvor der pt. Er rejser, man kan købe. Her i efteråret, der kommer også produkter, man kan købe. Det var sådan set det for nu. Tak fordi I kiggede med. Hej.